der får det til bukkejagten, den går ind, og vi er ude og se, om vi kan finde en stor buk. Frederik han var afsted den anden dag, og den narrede ham. Så vi må se, om vi kan gøre det bedre, og det tegner godt. Der er helt vindstille, og solen skinner. Jeg har allerede et dyr til at stå lige her med. Så lad os se, om ikke vi var heldige med os i aften. Det dyr, vi så lige før, det er kommet lidt længere ud. Vi har fået mulighed for at se lidt nærmere på den. Det er en etårsbuk fra sidste år. Den har ikke sat særlig godt op. Vi har andre bukke, etårsbukke på vores område, som har sat bedre op. Og derfor vil vi formentlig skyde sådan en væk sidst på sæsonen. Det er en rigtig god brug også for vores revir. Det er en pæn regulær seksender. Det var ham, Frederik var ude at se om man kunne finde den anden dag. Han er god og høj og har rigtig fine sprosser. Han har flyttet sig en lille smule. Han har gået over i vores eng og flyttet 500 meter over. Det her støvet, som jeg fortalte om før, det kalder vi Storedalen. Og det her det er et bevis på, at vi har nogle gode betingelser. For nogle år siden, der skød vi en medaljebukker ned. Så det viser bare, at det kan godt lade sig gøre, hvis man er villig til at gemme dem. Det her det er en buk, vi vil skyde til at være 4 år, måske lidt ældre. Den har en god højde. Og så kan vi se, at den har kraft nede i baserne også. Og rosengrænsen er begyndt at ligesom at hænge ned. Så den er rigtig flot med perler også. Så helt sikkert en rigtig god buk. Og nu kan du se, at han fejrer. Vi kunne lige så tydeligt være ham længe inden han kom ud. Der stod han og fejrede inde i skoven. Så det er helt sikkert hans der, tror jeg, det var. Kom præcis samme sted som den anden, som roen gjorde. Det er virkelig en god buk. Der skal nok blive rift om at komme til at sidde her, når den 16. maj om morgenen. Det blev afslutningen på aftenen. Vi har en rå, der kommer ud og slutter aftenen af. Vi har set 3 forskellige knopbukke
kom gående. Og vi fik den store buk, som Frederik han stødte den anden dag. Så det var altid fedt, når jeg kan gøre det bedre, end han gør. Så kanon aften. Og dyrene har det bare godt hernede, kan man sige. Så det bliver spændende den 16. maj.